Så er det tid til tips på værkstedet. Det er mig, der filmer. Du kan altid lige abonnere på YouTube eller like ind på Facebook, hvis du har nogle spørgsmål. Jeg har fået den her stealth ind, og den her stealth, den vil ikke længere køre, og det vil den ikke, fordi at fartregulatoren hernede, den er død. Der er altså en del måder, man kan dræbe sådan en fartregulator på. Den mest normale måde er ved overbelastning. Ellers så kan man komme til at lave et eller andet kæmpe stunt, hvor den rammer ned på bunden. Hvis man laver et kæmpe hop, og den rammer ned på bunden og slår regulatoren i stykker. Man kan også komme til at polvende den, hvis man har et batteri med stik i, hvor man vender plus og minus, så står der altså også røg op ad den, så dør de. Den her fartregulator, den er død på grund af overbelastning. Det er det mest normale. Det er simpelthen, at man får overbelastet sin bil, og det kan der være mange årsager til. Lige den her bil, den er overbelastet, fordi at alle lejerne i bilen er blokeret, og der er bukket nogle trækaksler og lignende. Det vil jeg lige prøve at løbe igennem sammen med jer, så I kan se præcis, hvad jeg mener, og hvad man skal kigge efter på sin egen bil for at undgå overbelastning. Jeg tror, det nemmeste med den her bil, det er lige at starte nede ved bagenden. Der kan man se, at bilen har spolet en masse græs op, og det ligger her mellem bærearmen og trækakslen. Og når det ligger der, så gør det altså bilen utrolig træ at dreje. Altså man skal bruge rigtig mange kræfter på at dreje hjulet rundt. Det hele er smurt ind i mudder og græs og jord. Og det holder sådan en fjernstyret bil faktisk ikke til. Man skal sørge for at holde sin bil ren, ellers så vil den dræbe elektronikken. Så det vi skal starte med, det er i hvert fald først at få det her ude renset ud. Således at det løber pænt og nemt igen. Så det gør jeg. Jeg skruer lige den her øverste bærearm, eller turnbuckle, som det faktisk hedder. Den løsner lige ud af skruen, og så kan man pille den her turnbuckle op. Og når man har den oppe, så kan man pille hele trækaksen ud. Man kan faktisk mærke, at det går utroligt træt. Og her kan man se alt det græs, der er spolet op, som ligger og kører på bærearmen. Nu er det simpelthen næsten brændt fast ned i, så det kan være, at jeg skal prøve, at man kan skralde det af med en hobbykniv. Ikke alle fjernstyrede kan tåle vand, så det skal man også være ekstra påpasselig med. Man skal læse sin manual grundigt for at finde ud af, hvad kan den her bil klare. Som regel er det Traxxas-biler, der er vandtætte, og biler, der ikke er vandtætte, de tåler altså overhovedet ikke fugt. Så man skal altså være ekstra opmærksom på, at hvis bilen bliver våd, så kan det altså også dræbe noget elektronik. Så tror jeg lige, at vi prøver at rense resten af bæren hernede bagved med en stor pensel. Så har jeg sådan en stor pensel her. Sådan der på den anden side også. Og så får den lige et skud med trykluft. Sådan der. Og så er godt nok, der er godt nok meget, der er kommet ud af den. Det sad simpelthen nede ved lejer og trækaksler bag om alt det her. Så for at få bilen til at køre igen, nemmest muligt, så får den lige et skud olie ind i lejerne. Og det hjælper allerede gevaldigt på det. For den her bil har været ude at køre, mens det har været fugt. Det kan man se, at den er begyndt at ruste nogle steder, så det skal vi hurtigst muligt have gjort noget ved, så den ikke går i stykker igen. Sådan der. Så kører jeg lejt efterhånden, og det får lige her på indersiden også. Alt det her rør lige af spraydåsen, som skal lige have herinde. Sådan der. Så i med trækakslen igen. Sådan der. Og i med maskinskruen. Sådan der, og så skal vi have spændt møtrikken fast. Og det skal vi altså lige have gjort alle steder. Man burde kunne se en tydelig forskel fra før til nu. At det er meget pænere nu. Det er endda stadig ikke helt perfekt. Man kan se, der er kommet en rust på trækakslen. Det forsøger jeg lige at rense af, når videoen her er færdig. Det jeg også har lagt mærke til, det er, at bilen her, den har haft et kraftigt sammenstød.
Man kan se, at kofangeren herude er knækket, og når bilen får de her kraftige sammenstød, så skal man være ekstra opmærksom på forenden, fordi det er som regel der, man banker ind i et eller andet. Og her kan det godt begynde at gå dårligt, hvis man har været kørt ind i et eller andet med høj hastighed, så kan den have bukket noget af stålet eller knækket noget af plastikken, så det skal man være ekstra opmærksom på, at man lige får alt det med. Så nu skruer jeg lige turnbucklen af her foran også. Sådan der. Og så klikker jeg lige den her styrespind af kuglehovedet. Det kan man lige gøre med en spidstang, sådan der. Og så kan man lige tage trækaksen ud, og så kan man faktisk se, at trækaksen her, den er noget bukket. Kan man se det på videoen, at den, hvis jeg drejer den rundt, så kan man se, at hovedet her, det er slået helt skævt. Og det er altså fordi, hvis man får kørt ind i et eller andet, så kan man få bukket den her ståltrækker, så selvom det er tyk stål, så er der så mange kræfter på spil med sådan en fjernstyret bil. Så det skal selvfølgelig skiftes. Med sådan en bukket trækaksel her, så vibrerer og hopper det hele, og det går faktisk også enormt trægt, fordi trækakselen nu støder på noget af plastikken. Så der skal selvfølgelig en ny trækaksel til, og når den har været så meget bukket i den ene side foran, så tror jeg altså lige, at jeg vælger at skifte den i den anden side også. Og det er jo enormt ærgerligt, når man kører galt med sin fjernstyrede bil. Jeg forstår godt, at det kan være, at det er super sjovt at køre, man kan selvfølgelig også køre vildt, men man skal være ekstra opmærksom. Ja, den er faktisk også bukket lidt. Jeg ved ikke så meget som i den anden side, men man kan godt se, at den slår sig. Man kan se, at den har et knæk den ene vej, så den har været på. Man kan se, at der har været på et eller andet her også, hvor den har lagt og kørt opad. Så det er vist nu godt nok, at den også bliver byttet til en frisk. Udover det, så plejer jeg at holde bilen ren ved lige at pensle bilen over med en god pensel, og så trykluft, hvis man har adgang til det. Det kan være guld værd. Sådan der. Og så får den lige en skud med trykluft også. Sådan der. Og så en anden ting, man kan være ekstra opmærksom på, det er, hvis man kører på græs, som er enormt hårdt for de fjerneste biler, så kan man se, at græsset det faktisk samler sig herinde mellem sekskanten og plastikhuset. Her kan man se, at det bliver... Jeg ved godt, det er svært at få med på kameraet, men her kan man faktisk se, at der er noget græs, der sidder i klemme mellem sekskanten og huset. Det skal man altså lige sørge for at have renset ud. Fordi når den kører med alt det græs herinde i sekskanten, så ryger det ind i lejet, og så brænder det sig faktisk fast i lejet. Og så kan det gå ud over en leje. Sådan der. Så kan man lige køre en kniv ned imellem, og så lige få renset godt ud. Så kan man få alt det græs, der er herinde imellem, godt ud. Og der ligger faktisk rigtig meget hernede. Det lå nede mellem plastikdelen og heksen hernede, så den tror jeg også lige, at heksen, det er den metalsekskant hernede. Det er, i nørdesprog kaldes det en heks, fordi den er sekskantet, så den er hexogen. Og det samme over den anden side. Lidt spray olie. Det er Tamiya spray olie, jeg bruger. Det er fantastisk til opgaver som det her. Man kan allerede mærke, at nu løber lejerne lige så fint igen, så ud med alt det græs, der sidder derinde. Ej, prøv at se, hvor lækkert det løber nu. Sådan der. Så ud med alt græs, og så få det smurt godt op. Sørg for at få skiftet bukket trækaksler, hvis man opdager, der er en skade på, fordi så kan man så undgå det dyre elektronik, det dør. Det bedste er selvfølgelig at lade være med at køre galt med sin fjernstyrede bil, men det kan være svært, og uheld er jo et uheld. Så hvis man har et uheld, så sørg for at få bilen tjekket grundigt igennem bagefter, så man er så sikker på, at bilen holder længere, men også hvis man er heldig at få opdaget de fejl her, der er, så er man sikker på, at det ikke går videre i systemet, og der er andre ting, der eventuelt dør. Sådan der. Så hvor den her bil udefra bare så møgbeskidt ud, så har vi nu fundet fejl nede i den ene trækaksel nede bag ved begge, og lejet var blokeret nede bag ved begge trækaksler, foran var,
var bukket helt, så der, de har simpelthen været nødvendige med en udskiftning. Og så manglede jeg lige at pensle og rengøre hele den midterste del af bilen og det ene hjørne herovre bagved, så den der bilen igen er tip-top. Det er altså ret vigtigt, at man sørger for at forholde den fjerneste bil ved lige. Og lige den her stealth, den skal faktisk holdes uden for fugtige områder. Fordi det er hårdt for bilen. Hvis man vil køre, hvor det er fugtigt, så skal man så have en bil, der er vandtæt. Og så spørger I så, hvor fugtigt er fugtigt? Jamen, hvis du ikke kan sidde på græsplænen uden at få våde bukser, så er det altså for fugtigt. Og det samme, hvis man kører igennem en vandpyt, det kan altså koste rigtig, rigtig meget, hvis man er uheldig. Nu piller jeg lige den sidste trækaksel ud. Osh, der går nok også meget græs på den. Ikke så meget som på den anden, men jeg vil være så fræk at kalde det forholdsvis meget. Så. Og så skal vi lige have godt med penslen. Så. Og sammen her midt på. Desværre kom vi jo altså for sent med den her stealth. Så den skal altså have noget nyt elektronik, men den her video er lavet til dig, så du måske kan opdage din fejl i tide. Så du er fri for at skifte den dyre elektronik. Så man skal påregne lidt reservedele, når man kører med sådan en bil her, især de her Brussels biler, som er helt utrolig hurtige. Der vil altså være lidt jævnlig reservedele på. Det er så slidt, når de kører så hurtigt, som den her bil den gør. Så, sidste ting vi skal tjekke, det er dækkene. Og så inde i de her dæk, de er møgbeskidte, så de skal altså lige renses ud. Jeg tager bare lige en finger ind i dækket og kører rundt. Sådan der, og så lige penslen også. Sådan der. Og tryk luften. Så mangler jeg bare lige at gøre det ved de sidste tre. Sådan der. Så skal jeg bare have hjulene på igen. Spændmøtrikkerne, de skal altså spændes hårdt, men ikke smadrespændes. Så spænder dem til. Jeg tager ikke ved og volder. Så den her, den fik lidt rent til alle fire hjørner, lidt olie, så den er godt vedligeholdt. Så vi er sikre på, at alt det kører, som det skal, alle ting i drivlinjen kører let og ubesværet. Men nu vil jeg gå i gang med at skifte elektronikken på den her. Nu har du i hvert fald set, hvad man bedst muligt vedligeholder og kigger efter fejl på den her Stealth X09. Det er en super fed bil, og hvis man så er lidt skrap til at finde fejl, inden at det går galt i systemet, så kan man holde den kørende forholdsvis billigt. Alt det her, det skal i hvert fald ikke lægge ind i trækaksler eller ejer, så går det altså ret hurtigt i stykker. Så held og lykke med at vedligeholde din bil.